for velkomsten endnu en gang. Inden at vi lige går i gang, skal jeg bare lige sige, at når vi er færdige med formiddagens bibeltime her, så går der ikke så frygtelig længe, før at jeg drager mod Vestjylland igen. Så hvis der er nogen, der har et spørgsmål, eller vil snakke om mig om noget, om det, som vi har været sammen om her de sidste par dage, så er man meget velkommen til at komme her efter formiddags bibeltimen. Og det er også nu her bagefter, hvis man ønsker at købe min bog om det her emne om tro med sko på, så er det nu, at man kan få den til 60 kroner, eller en af de andre bøger, jeg har dernede. Eller hvis man ønsker at melde sig ind i Evangelisk Luthersk Netværk, eller tage noget af det andet materiale, der ligger dernede, så kan man også skynde sig at gøre det nu. Og man kan også udfylde den der medlemsblanket. Man behøver ikke tage et billede og sende det til mig. Man kan også godt aflevere den til mig, hvis man lige ser mig. Det er også okay. Lad os starte med at bede. Herre, tak for den her nye dag. Tak fordi, at din nåde er ny endnu en gang over os. Tak, at din nåde aldrig løber tør. Vi beder dig nu om, at du vil åbne ordet for os. Vi beder om, at du selv vil tænde troen i vores hjerter og holde den i live. Og holde os fast hos dig, indtil vi kommer hjem til dig. Amen. Det vi skal i dag, det er, at vi skal bruge det, vi talte om i går. Teoriundervisningen i går om, hvad den frelsende tro er, til at kigge på nogle bibeltekster, der på den ene eller den anden måde taler om troen og troens væsen. Jeg har valgt, at vi skal kigge på 3 tekster. Den første bliver ganske kort, bare lige for at lede os ind på temaet igen. Og det er beretningen i Lukas 8, 43-48, som jeg har stående heroppe, hvis I kan se det. Ellers så kan I jo selv slå efter. Og jeg vil ikke læse det hele, men det er altså den kendte beretning om kvinden, der i 12 år har lidt af blødninger, og som maser sig igennem menneskemængden, for bare at få lov til at røre ved kvasten på Jesu kappe. Og hun gør det, og hun bliver helbredt, og Jesus vender sig om og spørger, hvem rørte mig? Og hun kommer skælvende frem og siger, det var mig. Og Jesus siger så til hende, som jeg har prøvet, jeg ved ikke, om I kan se det heroppe på skærmen, men jeg har prøvet at markere det med rødt. Datter, din tro har frelst dig. Din tro har frelst dig. Gå bort med fred. Det er sådan et ord, sådan et udtryk, din tro har frelst dig, som Jesus bruger flere gange i evangelierne, i mødet med mennesker, som på den ene eller den anden måde bliver helbredt for sygdom. Og når vi så prøver at sammenholde det med, hvad vi talte om i går, hvad er tro? Så kan vi spørge, hvad er det for en tro, Jesus taler om her, når han siger, datter, din tro har frelst dig. Mener Jesus det, at han har brugt sin guddomsmagt til at læse kvindens tanker og hjerte og set, at hun havde en fuldstændig overbevist tro. At hun var overbevist om, at Jesus var Messias. At hun havde en klippefast tro på det. Eller at hun havde en viden. Hun havde en forståelse af troslæren. Hun havde forstået, hvad ved jeg, treenigheden, eller gammeltestamentlig teologi. Er det Jesus mener, når han siger, at din tro har frelst dig? Kvinde eller datter, du var tilpas overbevist. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er det, han mener. Jeg tror ganske enkelt, at Jesus mener, med din tro har frelst dig, at du kom til mig. Du kom til mig. Du maste dig igennem mængden, du kom til mig. Har den her kvinde
været fuldstændig fri for tvivl. Det tror jeg ikke. Hun har givetvis været i tvivl. Kan det virkelig passe, at Jesus er den, der har lovet os? At Jesus virkelig er Messias? Kan det virkelig passe? Men hun satsede sig selv på det. På den svage, skrøbelige overbevisning, hun havde, satsede hun sig selv på Jesus. Og det var den tro, der frelste. Hun kom til Jesus. Satsede sig selv, sit helbred på ham. Og hun blev frelst. Så det var ganske kort, den her beretning. Og I kan prøve at tænke over det, når I læser andre beretninger, hvor Jesus siger, din tro har frelst dig. Overvej. Hvad mener Jesus? Hvad er det for en tro, han taler om? Den næste tekst, som vi skal dykke noget mere ned i, det er Johannes evangeliet kapitel 6, vers 30-35. Og den kommer vi til at læse sammen. Der står sådan her. Der sagde de til ham, det er menneskemængden, det er ikke bare disciplene, det er den store brede menneskemængde, der er tale om her. Der sagde de til ham, hvilket tegn gør du, så vi kan se det og tro dig? Hvad kan du gøre? Vores fædre spiste manna i ørkenen, som der står skrevet, brød fra himlen gav han dem at spise. Jesus sagde så til dem, sandelig, sandelig siger jeg jer, Moses gav jer ikke brød fra himlen, men min far giver jer brødet fra himlen, det sande brød, for Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Jesus sagde til dem, jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Hvad er det, den her tekst handler om? Og hvorfor er menneskemængden så optaget af brød? Hvorfor er brød et tema her? Jamen det er det, fordi at den her udveksling finder sted efter, at Jesus ved Genesarets sø har udført et af sine mest berømte mirakler, nemlig at han med kun 5 brød og 2 fisk har sørget for at give rigeligt mad til 5.000 mennesker. Der var den her store skare, der fulgte efter Jesus for at høre ham tale, og fordi de ønskede, at han måtte helbrede dem. Og de fik lov til at se det her mirakel. Og de var så imponerede, kan vi læse, at i vers 14, at de erklærer, at han er profeten, som skal komme til verden. Han er Messias, og Jesus forstår, i det øjeblik står der i vers 15, at nu vil de gøre ham til konge. De vil simpelthen tage ham og krone ham på stedet. Og det har Jesus ikke nogen interesse i, så han trækker sig væk. Han trækker sig om på den anden side af søen. Men menneskemængden accepterer ikke et nej. De accepterer ikke, at Jesus trækker sig. De opsøger ham, de finder ham, de eftersøger ham og finder ham. Og så er det, vi kommer til den her tekst i kapitel 6 fra vers 30. At menneskemængden kommer og vil have mere. Vil have mere af det samme, som de fik i går. De vil ikke bare have den ene gang, de vil have mere mirakel fra Jesus. Og så stiller de spørgsmålet der, hvilket tegn gør du, så vi kan se det og tro dig? Hvad kan du gøre? Folkeskaren vil have et ekstra nummer fra Jesus. Men de vil have ham til at gøre endnu mere end sidste gang. Sidste gang, der delte Jesus brød ud, delte de her brød og fisk ud til menneskemængden. Nu vil det have brød fra himlen. Nu vil de have Jesus til at få det til at regne med brød. Ligesom dengang med Moses og mannaen. Og hvis du gør det, Jesus, så vil vi tro dig. Altså, så vil vi være overbeviste.
så vil tvivlen forsvinde fra os. Så vil vi være overbeviste om, at du virkelig er Messias. Men Jesus svarer dem sådan lidt kryptisk. Moses gav jer ikke brødet fra himlen, men min far giver jer brødet fra himlen, det sande brød. For Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. Og jeg forestiller mig, at de mænd af menneskemængden herpå har kigget lidt underligt rundt på hinanden, lidt spørgende. De har bedt Jesus sådan meget konkret om at kopiere det her mirakel fra det gamle testamente med mannaen fra himlen. Og så begynder Jesus at tale om, at Gud allerede har givet dem brød fra himlen. Og måske så står de og kigger ned, okay, men hvor er det så? Hvor er det brød, der kommer fra himlen? Og måske tænker de, at Jesus har udført det her mirakel for nogle andre på et tidspunkt, hvor de ikke kunne se det. Så de siger til Jesus, jamen okay, men hvis du allerede har gjort det her, så giv os det brød. Giv os altid det brød. Må vi få lov til at se det ske? Må vi også se det her mirakelbrød fra himlen? Og Jesus svarer dem så helt enkelt. Jeg er livets brød. Det er den her pointe, Jesus har bygget om til i 2 dage nu. Det er derfor, at Jesus udførte bespisningsunderet. Det gjorde han, fordi han ynkede os over skaren, men også for at give dem åndelig sult efter mere. Det Jesus siger her, det er, at i går blev I fysisk mætte ved et mirakel, men i dag vil jeg give jer så meget mere. Jeg vil gøre jer åndeligt mætte. Jeg vil give jer noget brød, der ikke bare fylder jeres maver, men fylder jeres sjæl, jeres ånd, jeres hjerte ud. Og det brød er mig. Det er mig selv, siger Jesus. Og så er det, vi kommer til de her enormt vigtige pointer om, hvad tro er. Hvordan tager vi imod det brød? Hvad vil det sige? Hvordan skal et menneske tro på Jesus? Hvad er tro? Jesus står over for en folkemængde, der gerne vil tro på ham. Men de vil tro på ham på den måde, vi talte om i går, at de ønsker at føle sig overbeviste. Det var den her tro, som reformatorerne kaldte assensus, overbevisningen. At regne det for sandt. De efterspørger et mirakel som et klokkeklart bevis. Fordi det er der vi så nemt ender med at være som mennesker. Det er den måde, vi egentlig gerne vil tro på. Det er den måde, vores faldende hjerter gerne vil tro på. Den her overbevisningstro, regnen for sandt. Fordi det er den slags tro, hvor vi kan rose os selv. Det er den slags tro, hvor vi kan klappe os selv på skuldrene og sige, hvor er du dygtig til at tro. Hvor er du god til at være overbevist? Hvor er du god til at holde fast i sandheden, på trods af hvad alle andre siger til dig? Men Jesus vil have dem videre end det. Fordi han ved, at det ikke er den tro, der frelser. Han ved også, at det er den tro, der på et tidspunkt vil lede alle mennesker ind i anfægtelse og i sidste ende frafald. Som vi talte om i går, hvornår kan jeg vide, at jeg tror nok? Hvordan kan jeg vide, at jeg er overbevist nok? Det kan du aldrig vide. Så selvom at du godt kan lide, måske at du kan rose dig selv, for at du er dygtig til at tro, så vil det i sidste ende lede til frustration, anfægtelse og frafald. Det er den slags tro, vi talte om i går. Der er det her trosbarometer. Hvor overbevist er du? Jesus vil have os væk fra det. Det er ikke fordi, at det ikke er en del af troens væsen. Det er ikke fordi, at det er at føle sig overbevist og regne Guds ord for sandt, at det ikke har noget med troen at gøre. Selvfølgelig har det det. Men det er ikke
den del af raketten, så at sige, der kan få os til månen, der kan lede os til frelsen. Så det er godt at føle sig overbevist. Det er godt at have en solid, stærk tro på Guds ords sandhed og føle sig overbevist og regne det for sandt. Men det frelser dig ikke. Hvad er det, der frelser dig? Hvad siger Jesus? Han siger efter, jeg er livets brød. Så forklarer han det. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte. Og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Jesus taler pludselig om tro på en måde, der er helt anderledes end den måde, menneskemængden taler om det på. Ikke længere som en overbevisning i sit hoved, men som noget langt mere personligt, relationelt. Jesus siger, jeg er livets brød. Hvad er brød? Hvad skal det gøre godt for? Det skal gøre os mætte. Det skal holde os i live. Og hvordan gør brød det? Hvordan får brødet den funktion, at det holder os mætte og holder os i live? Gør det ved, at vi sætter os ned med et dejligt nybagt franskbrød foran os, beskuer det og tænker for os selv alle de rigtige og sande ting, vi tror om det brød. Det eksisterer. Ja, jeg kan se det. Jeg tror, det er bagt med hvedemel, måske nogle solsikkekerner, og noget gær, noget vand, eller hvad det nu er, man putter i brød. Jeg bager ikke meget franskbrød. Men der er de her ingredienser, man nu engang putter i et dejligt franskbrød. Og jeg tror, det er bagt i en ovn i så mange minutter ved så mange grader. Og der er sket de her kemiske processer inde i brødet undervejs. Og gæret, der har spist noget sukker, eller hvad det er, og fået det til at hæve. Og alle de ting, man kan tro, man kan vide om et brød. Og så sidder du der og kigger på brødet, og har en klippefast overbevisning om, hvad brødet er, hvordan det er bagt, osv. Men du sulter. Du sulter. Den tro gør dig ikke mæt. Det eneste, der kan gøre dig mæt, det er, at du tager brødet og spiser det. Du tager brødet og spiser det. Og det kan du gøre, også selvom du ikke har den fjerneste anelse om, hvordan brødet er blevet bagt. At du ikke har den fjerneste anelse om, hvilke ingredienser der er i. At du ikke har den fjerneste anelse om, hvordan gær fungerer, eller kemiske processer, eller bagetid, eller noget som helst. Din tro på det her brød kan være lille og skrøbelig og svag, men tager du det og spiser det, så bliver du mæt. Det er det, Jesus mener. Det er derfor, han sammenligner sig selv med et brød. Det er fordi, han ønsker, at vi ikke bare må tro det rigtige om ham, men at vi må spise ham. At vi må få den relation til ham, der rækker ud over bare at tro det rigtige. At vi griber om ham som vores håb om at blive mætte og leve. Du kan sagtens tro alt det rigtige om Gud, om Jesus, om Bibelen. Du kan sagtens være klippefast overbevist om alle de her ting, og stadig sulte ihjel. Fordi du ikke vil gribe brødet og spise det. Fordi du hellere vil stole på dig selv og din egen tro. Fordi du hellere vil leve af, hvor god du er til at tro på Jesus, end at lade Jesus give dig liv. Lad os lægge mærke til det, Jesus siger, at den, der kommer til mig, skal ikke sulte. Hvad vil det sige at spise brødet, Jesus, så du ikke sulter? Jamen, det vil sige at komme til ham. At bekende dig selv for ham. At sige til ham, jeg har brug for dig. Du må frelse mig.
Og lad os lægge mærke til, at Jesus i den her sætning, det er dårligt, når jeg laver det rødt, I kan dårligt se det, men han siger altså, den der kommer til mig, skal ikke sulte, og den der tror på mig, skal aldrig tørste. Den der kommer til mig, og den der tror på mig. Jesus nævner de to ting som parallelle udsagn. Det er det samme. At tro på Jesus er at komme til ham. Ikke bare stå på afstand, tro alt det rigtige om ham, men at komme til ham med den svage og skrøbelige overbevisning, vi har. Uanset hvor meget vi tvivler, kom til ham, som kvinden master sig igennem mængden for at røre ved Jesu kappe. Derfor i den her tekst ser vi de pointer, vi var sammen om i går, om den frelsende tro, at tro ikke bare er at tro det rigtige om Jesus, men at have tillid til ham. Ikke som en følelse, at du føler en masse tillid, men at du handler på den følelse, så du rent faktisk opsøger Jesus. Kommer til ham med din synd, din nød, din magtesløshed og beder ham gribe ind. Og vi ser også i Johannes 6, at sådan en tillid er ikke noget, du kan fremtvinge selv. Den må skabes i dig, fordi tillid bliver altid vakt af den tillidsvækkende, vi møder, som vi talte om i går. Det ser vi i Johannes 6 lidt senere, det har jeg ikke op her, men Jesus siger de berømte ord: ingen kan komme til mig, i vers 44, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som har sendt mig, drager ham. Den tillid, der kommer til Jesus, må skabes af Gud i os. Og det gør det, når vi bliver mødt af Jesus, bliver mødt af Guds ord. Af Jesus som det tillidsvækkende menneske, han er, der kommer til os. Det var den første tekst, jeg vil fremhæve. I den anden tekst. Johannes 6. Om livets brød, der må spises, og ikke bare tros det rigtige om. Og den sidste tekst, vi skal være sammen om, det er den berømte tekst, det berømte vers i Hebræerbrevet kapitel 11. Et vers, som ofte bliver fremhævet, når vi skal definere, hvad tro er. Tro er fast tillid til det, der håbes på, overbevisning om det, der ikke ses. Og se, det er jo et klart vers, der tydeligt sætter ord på noget af det, jeg også har sagt, at tro er tillid. Tro er tillid. Men jeg må også indrømme, at jeg har til tider også kunne være frustreret over de her ord i Hebræerbrevet. Og det kan jeg have været, når jeg har kigget efter den her faste tillid og overbevisning i mig selv. At jeg har prøvet at mærke efter, hvor meget tillid føler jeg til Jesus. Hvor overbevist er jeg om ham. De her vers kan også vække anfægtelse. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi lige dykker ned i de her vers, og det bliver klart for os, at måske er der noget mere dybde, en anden dybde i det her vers, end vi lige skulle tro. Vi har det her udtryk, fast tillid. Tro er fast tillid til det, der håbes på. Det er rigtig mange ord til at oversætte det, der faktisk står på græsk. Tro er fast tillid til det, der håbes på. Jeg får det til 9 ord. På græsk står der, tro er håbets, og så et svært ord, håbets hypostasis. Det er de 4 ord, der står på græsk. Tro er håbets hypostasis, er det græske ord. Og det er det ord, der er svært at oversætte.
Tro er håbets hypostasis. Hvad betyder det? Hypostasis, det betyder noget, der står under, bogstaveligt talt. Et fundament. Noget, der giver grund for noget andet. Noget, som noget andet er bygget på. Og ofte er det et ord, der bliver oversat med virkeliggørelse. Hypostasis er noget, der som et fundament giver virkelighed til noget. Virkeliggør huset, der står på fundamentet. Og derfor kan vi faktisk oversætte den første del af verset sådan her i stedet for. Ikke at tro er fast tillid til det, der håbes på, men tro er håbets virkeliggørelse. Tro er håbets virkeliggørelse. Altså, jeg kan gå og håbe på mange ting i mit liv. Jeg kan håbe, at mit ægteskab bliver ved med at være godt. Det kan jeg godt gå og håbe på. Men hvis jeg går derhjemme og håber, at mit ægteskab det bliver ved med at være et godt og sundt ægteskab, men jeg konstant svarer min kone i enstavelsesord eller små grønt, hver gang hun siger noget til mig, så giver jeg det rigtig dårlige forudsætninger. Det, jeg håber på, giver jeg rigtig dårlige forudsætninger, hvis det er det, jeg gør. Fordi så satser jeg ikke mig selv på mit ægteskab. Jeg giver ikke mig selv hen. Jeg giver ikke nogen mulighed for, at håbet bliver virkeliggjort. Jeg kan også godt håbe på, at Jesus på den yderste dag vil lukke mig ind på den nye jord. Det kan jeg godt håbe på. Men hvis jeg bliver stående på afstand af Jesus, og bare har alle de rigtige meninger om ham, men aldrig kommer til ham, aldrig overgiver mig selv og mit liv til ham, aldrig bekender min synd for ham, og gør mig svag over for ham, og rent faktisk lad ham være min frelser, jamen så giver jeg det håb rigtig dårlige vilkår. Det at tro er at virkeliggøre håbet. Det er ikke bare at stå på afstand af Jesus og tro det rigtige om ham, men at komme til ham, som jeg er. At komme til ham, som jeg er. Tro er håbets virkeliggørelse. Det er at sætte kød på det håb, du har til Jesus, ved faktisk at opsøge ham. At gå til ham, at læse om ham i hans ord, at lade ham tale til dig, at opsøge ham, som vi snakkede om i går, i sakramenterne, i de kristnes fællesskab. At lad din tro komme til udtryk i den offentlige bekendelse, at du står ved Jesus som din frelser. Det er at give håbet kød i dit liv. Igen, ikke noget du gør som en fortjeneste, men noget du gør, fordi den tillid bliver skabt i dig af Jesus. Hvad så med næste del af verset? Altså, tro er håbets virkeliggørelse. Så kommer det næste, overbevisning om det, der ikke ses. Her har jeg stået i går og i dag og talt om, at den frelsende tro er ikke at have en fast overbevisning, og at være klinisk renset for tvivl, men det lader til, at Hebræerbrevet her siger akkurat det modsatte. At tro er at føle sig overbevist. Tro er ikke at være i tvivl. Tro er at regne det for fuldkommen sandt og ikke vakle i sin overbevisning. Men igen er det bare så svært at oversætte det her vers rigtigt. For det her ord, der bliver oversat med overbevisning, det betyder faktisk nærmere et bevis, bevisførelse eller afprøvning. Og hvis vi tager det sidste ord, afprøvning, så ender vi på den her måde. Tro er virkeliggørelsen af det, der håbes på. Afprøvningen af det, der ikke ses. Afprøvningen af det. Og så bliver jeg mindet om Indiana Jones.
der står ved kløften og kigger ned i afgrunden, og kan ikke se den bro, der faktisk er over til den anden side. Og han står og er langt fra overbevist om, at den er der. Er slet ikke sikker i sin sag, men tager skridtet ud i intetheden. Bare på troen på et løfte. Han afprøver det, der ikke kan ses. Og det er det, Hebræerbrevet kalder os til. Hebræerbrevets indledende, kapitel 11's indledende vers her, kalder dig ikke til, at du skal føle dig fuldkommen overbevist. Men Hebræerbrevet kalder dig til at virkelig gøre det, du håber på ved at afprøve det. Træd ud på løftet. Selvom du er i tvivl, selvom din overbevisning vakler, så træd ud på løftet. Prøv det af. Jesus, der siger, den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Prøv det af. Afprøv det. Gå på det løfte. Det er tro. Det er at virkelig gøre håbet. Afprøv det, du ikke kan se med det blotte øje. For mig, da jeg satte mig ned og rent faktisk læste det her vers igennem og fik en lille smule glæde af de 8 år, jeg brugte på at lære græsk på teologistudiet, og se, hvad der faktisk stod i den græske grundtekst. For mig blev det en øjenåbner, det her. At min tro skal ikke være noget, jeg kigger efter i mig selv, i mit hjerte, og måler på, hvor fast føler jeg min tillid? Eller hvor stor føler jeg min overbevisning er? Nej. Hebræerbrevet siger, gå bare på Guds løfte. Med din svage tro. For det handler ikke om din tro, det handler om Jesus. Du bliver ikke frelst ved din tros styrke, du bliver frelst ved den Jesus, som din tro griber om. Den tro, som du griber, den Jesus, du griber om med troen. Martin Luther, han sammenligner den frelsende tro med en ring, en fingerring, som ikke er noget særligt i sig selv. Lavet af noget billigt metal måske, men ringen, den griber om en dyrebar ædelsten. Den griber om en dyrebar ædelsten. Det er Jesus. Eller et andet billede kan være, vi har vel alle sammen hjemme på vores væg, derhjemme ude i køkkenet sikkert, et godt gammeldags ur på væggen med viser, som i de gode gamle dage, før alt skulle være digitalt. Det er stadig på mode at have et godt gammeldags vægur. Og på det her vægur, der er der de her viser. Og det vigtige, deres funktion er bare at pege det rigtige sted hen. Intet andet skal de gøre. En urviser har ikke en funktion i sig selv andet end at pege væk fra sig selv på det rigtige tal. Og ja, det er da fair nok, hvis du gerne vil have et vægur hjemme i dit køkken med urviser, der er lavet af det pureste guld og besat af ædelstene. Fint nok, det må du gerne bruge penge på, men det får det ikke til at virke bedre. Det får det ikke til at pege på det rigtige tal bedre. Du kan lige så godt have en urviser, lavet af en tyndt, skrøbeligt stykke metal. Du kan pille den ud, og du kan bøje den. Den giver efter. Det er ikke det vigtige. Det vigtige er, at den sidder i uret og peger det rigtige sted hen. Det er godt, hvis din tro er overbevist. Det er godt, men det frelser dig ikke mere, end den, der har en svag, skrøbelig tro, der bare griber om Jesus, peger på ham. Og det her, det giver også den her måde, som
vi her læser Hebræerbrevet kapitel 11, vers 1 på, det forklarer på så god en måde hele resten af kapitel 11. Og jeg vil opfordre jer til at tage hjem og læse Hebræerbrevet kapitel 11 med de her briller på. Hebræerbrevet, der fortsætter så med at fremhæve alle trosheltene fra det gamle testamente og fortæller os, hvordan de alle sammen udlevede deres tro på Gud. Og vi hører som en af dem her i vers 8 om Abraham. I tro adlød Abraham kaldet til at bryde op og drage til et sted, som han skulle få i eje. Og han drog afsted uden at vide, hvor han kom hen. Det er ren Indiana Jones, det her. Uden at se, hvad det er, der ligger foran, trådte Abraham ud på det ukendte, på Guds løfte. Hebræerbrevet kapitel 11 taler om de her troshelte, ikke ved at fremhæve styrken af deres tro, hvor overbeviste de var. Og hvis vi går tilbage og læser beretningerne, ikke mindst om Abraham, så er det meget tydeligt, at Abrahams tro var svag til tider, var kæmpende, tog tingene i egen hånd, ikke var særlig overbevist om, at Gud nok skulle holde sit løfte. Men han gik alligevel. Han blev ved med at gå. Han gik på det løfte, han tvivlede på. Og sådan er det igen og igen i Hebræerbrevet kapitel 11 om Abraham og om Abel og Isak og Jakob og alle trosheltene, vi møder i kapitlet. Alle dem, hvorom vi kan læse, at deres tro ofte var svag, men de gik på løftet. De gik på løftet. Det vigtige var ikke, at de kunne fremvise for Gud en stærk overbevisning. Det vigtige var, at løftet holdt. Og sådan er det også for dig. Hold op med at kigge på din egen tro. Hold op med at måle efter og mærke efter i dig selv, hvor stærk du føler, din tro er. Kom til Jesus, som du er. Det er det, han kalder dig til. Det er det, han vil have dig til at gøre. Intet andet. Et sidste billede, jeg vil give jer, er at forestille dig, at du står på et synkende skib. At du står, og skibet synker, og du har fundet hen til reglingen, kigger ud ned i mørket. Du ved, at du er på vej mod den sikre død. Men dernede igennem tågen, nede i vandet, kan du skimte noget. Noget, der flyder i vandet. Og det ligner grangiveligt en redningsbåd. Hvad gør du? Skal du vente, til du føler dig helt overbevist? Til du føler at enhver tvivl om, at den redningsbåd dernede, den er der virkelig. Og at hvis den er der, så er den sikker. Der er ikke hul i den. Den skal nok kunne gøre jobbet. Skal du blive ved med at vente, indtil du føler dig sikker nok? Eller skal du tage springet? Kære ven, hvis du venter for længe, hvis du bliver ved med at vente på, din overbevisning bliver stærk nok, så ender du med at drukne der i vandet. Du må tage springet. Jesus holder. Det er ham, der er den vigtige. Det er ikke din tro på redningsbåden, der frelser dig. Det er redningsbåden. Det er ikke din overbevisning, der frelser dig. Det er redningsbåden. Så lad os flytte vores tro ud af vores hoveder, ud af overbevisningen, og væk fra vores maver, fra følelsernes verden, at vi føler os over tillidsfulde nok eller noget som helst. Og lad os flytte vores tro ned i vores ben i stedet for. Det er der troen lever. Det er der den frelsende tro hører til, i benene. Og det er derfor den bog, jeg har skrevet, hedder Tro med sko på. Fordi den frelsende tro går til Jesus. Handler på hans løfter. Fordi Jesus selv har vakt tilliden i os til ham.
Lad os gå til Jesus, som vi er. Lad os bede. Jesus, tak, at du taler så klart til os om, hvad tro er, om hvad det vil sige at tilhøre dig, leve med dig. Og vi beder dig om, at vi ikke må lade os forvilde af vores egne hjerter og vores egen stolthed, men at vi i stedet må lægge alt det til side og bare gribe om dig og alt, hvad du har gjort. Tak, at du har givet os dit ord. Tak, at du har givet os dåben og nadveren, hvor du møder os konkret og virkeligt og skaber troen i os. Tak, at du har givet os det kristne fællesskab, der er dit legeme her på jord, hvor vi kan møde dig. Og vi beder dig om, at du gennem de her ting, de her nådemidler, vil holde os fast hos dig og lede os hver dag tilbage til dig. Vi farer så let vild. Vi har brug for, at du, vores gode hyrde, tager ud, opsøger os og bringer os tilbage til dig. Amen.